Lad os skifte til dagens emne, som omhandler standardisering. Se, til i dag så har jeg været en smule flinke ved at have en podcast og høre om, som jo kigger lidt på t-shirts og hvordan og hvorledes man i dag kan producere en t-shirt, der har været 10-14 lande igennem, før den overhovedet rammer jer. Og hvordan i den hede hule kan det så gøre? Det ville absolut ikke kan så gøre på den her tid, hvor hvis man transporterede ting med skib, jamen, så var det på den der måde, de blev tømt og fyldt, og det tog uger. Så det vil jo tage år, før I fik jeres t-shirt på. Men det kan vi jo så, fordi der er standardisering på spil, fordi der er opfundet en shipping container, som kunne gøre det her nemmere. Nu er det ved at være længe siden, jeg har hørt det podcast, så jeg kan ikke huske, hvor meget og lidt, der bliver sagt i det og så videre der. Men var det fremme, at det var ikke første gang, man fandt på en shipping container? Det var faktisk en gammel idé. Blev det nævnt i podcasten? Nej, jeg kan ikke huske det. Det var i hvert fald på ingen måde nogen splinter ny, fantastisk idé og så videre der. Men hvad skal der til, for at det bliver en succes? Jamen, du skal have alle med på vognen. Altså, vi skal have på en eller anden måde at transportere det her på vejene på. Vi skal have en måde, at jernbanenettet er bygget op til at kunne håndtere de her container. Skibene skal være bygget op til at håndtere de container. Der skal være kraner, der kan tage de container. Altså alle skal være med på vognen. Der skal være en system-wide adoption af det her. Og det er altid et problem, også når det gælder ny teknologi, at det er first movers. Altså, som regel står vi i den der konflikt og siger, I har en fantastisk ny teknologi. Og siger, den vil vi rigtig gerne udvikle, men der er sgu ikke nogen, der vil have den. Så gider vi ikke udvikle den. Og så er der omvendt. Den anden side, der siger, hey, vi gider da ikke betale for noget, der ikke er brugbart, fordi der er ikke noget marked for det. Og så sidder man og slås lidt mod hinanden og siger, der er ikke nogen, der gider købe det. Det er en fantastisk idé, men der er ikke nogen, der kickstarter det. Men for at det ligesom kan blive til en succes, og for at det ligesom kan køre, og det der, så er der en eller anden enighed om det. Altså lastbilerne skal være bygget til at kunne håndtere de her container, skibene skal være bygget til det kran og så videre, som jeg var frem til lige før. Det er ikke nogen gammel idé med standarder. Helt tilbage i stenalderens tid, der har man faktisk fundet tavler, hvor det har været indhugget, hvordan man bør konstruere søjler, så de er mere jordskælvssikre. Så der er simpelthen instruktioner i, at sådan her bør I gøre, så det er en standard for, hvordan man bør producere en søjle. Hugget på sten. Altså det er en gammel, gammel idé. Men ideen med standarder er jo lidt, at vi på en eller anden måde har noget funktion, der gerne skulle øge sikkerheden, pålideligheden og levevnen af vores produkter. Og ikke mindst, til det at skifte mellem enheder. Det vender vi tilbage til. Altså en USB-stik vil uanset hvad være mindre anvendelig, hvis den duer til jeres computer, men skulle ikke til nogen som et andet computer i verden. Det vil ikke give helt samme fordel. Så der kan I jo sådan købe, og I kan købe en Kingston USB-stik, I kan købe en no-name USB-stik, I kan købe hvad fanden det ved. Altså det er ligegyldigt. De passer det samme stik alle sammen. Så kan der også være en genkendelighed mellem produkterne. Nogle af jer har på tredje semester stiftet bekendtskab med alarmdesign, hvor der er en standard for det. Og man kan sige, at ideen med det er jo på en måde, at hvis I kommer som fabrikant, der har et apparat, og siger, alert, alert, der er noget galt, og konkurrenten har et andet apparat, der sådan set mere eller kan det samme, og de skifter på en afdeling, jamen, så er de sådan velkendt og tunet ind til at sige, hey, det var den samme alarm, jeg hørte lige før. Så man kan genkende det på tværs af produkter. Det kender vi også nogenlunde godt fra symboler og labels og alt muligt andet. Der er samme tankegang, at vi har nogle standard labels, der er på. Hvis I har en papkasse, så ved jeg da, så er der glas, hvis det er noget, der er skrøbeligt og kan gå i tur. Det er et velkendt symbol, det er noget, vi forstår. Det er en standard for, hey, hvis det er skrøbeligt, så vil jeg have, hvis man kan få. Dem af jer, der er så heldige at have en bil, eller i hvert fald på noget eller andet tidspunkt, har skulle forbi at tanke en bil, vil vide, at vi kan sørge med tanke på hvilken tankstation. Det gælder. De passer ned i bilerne. Så heldig var man ikke til at starte med. Der var det sådan set lidt wild west. Altså der var nogle diameter et sted, og nogle diameter andet sted. Og hvad der lige var på din bil, det var sgu ikke nogen bevidste. Men der er absolutte standarder for, hvordan de der skal se ud. Til tider sidder jeg temmelig sent på aftenen og forbereder materiale til jer, og er lidt træt og så videre. Altså, det skete bare for nylig, at jeg stod ved en tankstation og bandede og svoglede over den satans ting, der ikke ville komme ned i min bil. Og det er så fordi, at hvis I tager diesel og prøver at komme på en benzinbil, så er den faktisk en smule større, så man kan ikke få den i, uanset at man står der og bander og svogler og siger, hvad fanden sker der? Den vil ikke i, men det kan man ikke. Og det er jo så heldigvis også standardbaseret, den er ikke meget større, men de er jo lige store nok til, at man kan faktisk komme ned i et hul, den ikke brænder til. Og det er jo fint. Det er glædeligt. Vi kan købe den bil, vi har lyst, og vi kan køre ind på den tankstation, vi har lyst, og tanke, fordi der er standarder, der beskriver det der.
Nu er elbiler på vej, og det er ikke helt løst der. Det diskuterer man fortsat. Hvilke nogle enheder, hvilke nogle standarder, hvor meget strøm skal der trækkes, og hvordan skal de her plugs sidde, og alt det der. Det er ikke på plads. Så der er et problem der med at gå ind og tanke, hvilket som er stedet, så det kan du ikke nødvendigvis. Men mindre du i hvert fald har en adapter, en omformer, et eller andet med, som kan gå ned 220 volt stik eller whatever. Så er det passer ned i den bil, man nu tilfældigvis har. Så der står man lidt samme sted og skal til at udvikle det her og prøve at finde frem til, at der skulle være noget der. Tesla er på mange måder førende på det her, og der gjorde Elon Musk det, at han frigav sine patenter. Blandt andet for netop at tvinge folk over i at sige, at hey, I kan bruge det her fuldstændig gratis, jeg har lavet hele systemet, I skal bare bygge det sådan der. Det er sådan noget at prøve at se, om ikke alle på en måde kunne bygge nogle standarder, der kan bruges til at oplade hans elbiler også. Så det er selvfølgelig snedigt nok gjort, men det er et forsøg på at få fortsat en eller anden standard på området, så vi kan få opladt ligegyldigt, hvilken standard man nogle gange kan. Ja. Nogle af jer, der ved, hvad det er, og hvad det hentyder til. Det gør I, hvis I på noget tidspunkt har været ude og rejse sådan lidt mere eksotiske steder. Ja. Ja. Hvorfor fanden har vi ikke standardiseret det? Er nogen af jer har noget bud på, hvorfor der ikke er nogen, der har tænkt den tanke? Svaret er, det er der. Det var desværre lige omkring 2. verdenskrig, så der kom fri i vejen. Det var lige omkring, vi begyndte at få elektrificering på banen og alt det der. Og ja, krigen kom, varede sluttede i 45, og det tog nogle år, hvor man var ved at genopbygge, og der var der ikke rigtig overskud til at kaste sig over et standardiseringsarbejde osv. Så på det tidspunkt, hvor man sådan omsider begyndte at sige, hey, forresten, var der ikke lige det? Det var for sent. Der var vi spredt i alle mulige retninger. Så det lever vi med i dag, og der er forskellige stik og alle mulige håndsvage ting verden over. Så det må vi leve med i dag, og det kræver blandt andet af jer som fabrikanter, hvis I skulle lave det. At vi skal tage hånd om og sige, at vi skal levere noget til det engelske marked, for også at vi har fri handel og bevægelighed. Alt det der, ja, så er der lige noget der, I skal tage højde for. For de kan ikke bruge vores dæk. Endnu værre, hvis vi tager fat på USA, for de kører altså 110 volt, og ikke 230 volt. Det skal vi også kunne håndtere. Så hvis vi har noget, der skal sælges begge steder, så er det et issue, vi skal håndtere på en eller anden form. Der er standarder over det hele. Det der, det er en standard for, hvordan vores traditionelle keyboard, QWERTY, det er bygget op. Der er standarder for bolde, der er standarder for dåseøl, der er standarder for oplukker til dåseøl, så vi bruger den samme oplukker på tværs af alle ølerne. Det er også ganske smart som sådan. Alt det her, det er jo egentlig sat i verden for at hvad skal man sige, øge genkendeligheden og øge anvendeligheden og alt det der. Så det er svært, hvis vi alle sammen har noget på forskellige keyboard layouts. Men er der nogen af jer, der kender lidt til historien bag QWERTY og så videre der? Er det det bedste design, vi overhovedet kan opnå? Er det simpelthen bygget på matematisk analyse, og jeg har sagt, hey, det der, det er the shit? Nej. Men det havde vist noget at gøre med skrivemaskiner, at de skrev for hurtigt. Så det blev lavet sådan, at klap eller de der ikke ramte hinanden, når de slår hurtigt. Ja, så det der er en, der sagt, det er, at skrivemaskiner, de kunne ikke håndtere, at man skrev for hurtigt. Så derfor gik man bevidst ind og lavede et layout, der var lidt svært at skrive på, så man ikke kunne skrive lige så hurtigt. Så skrivemaskinen kunne overleve. Nu har vi ikke længere skrivemaskiner, det vil sige, at I kunne sådan set skrive lige så hurtigt, som man for fanden laver ikke derom. Ja. Fordi alle dem, der har været valgt her på skrivemaskinen, så måske skrive på computeren, så har vi lidt, hvis vi begynder, at vi skal lave det. Det vil være pissedyrt. Altså alle ved, hvordan man bruger, eller mange ved, hvordan man bruger det her keyboard layout, og det er pisse svært at finde rundt i det. Jeg har den glæde at hjælpe en gang imellem, jeg rammer en gang imellem tyske og alle mulige andre ungelige laver på keyboard, så det er lidt pisse svært at finde ud af. Man sejler lige i stedet. Så det gør man ikke, altså vi låst fast af en gammel standard, der egentlig havde et andet sigte til hvad den er udviklet, men man lige låst fast af den. Og det findes jo inden for talrige sektorer, det der, at vi har bare en eller anden standard, det er svært at finde ud af. Okay, det var lidt om andre standarder, og lidt om hvordan det ser ud andre steder. Her er der en hel del standarder, og det er det kun et lille udpluk af de standarder, der findes. Men mange af dem der kommer vi simpelthen rundt om i det her fag. I vil allerede kunne se, at der er sådan lidt en hob af bogstaver dernede af. Nogle af dem har jeg faktisk ikke været så pæn ved. Den der kunne godt have haft nogle flere bogstaver foran sig osv., men det runder vi lidt senere, hvad det egentlig betyder, de her bogstaver. Men I kan se, at der er sådan en hob bogstaver, og så kommer der et tal. Og tallet der, det er det, der vi ser. Standarden. Så det er simpelthen det, vi skal søge efter, hvis vi skal finde den. Nogle gange er der en bindestreg
på. Nogle gange er der sågar to bindestreger på. Og det er, hvis vi har en familie af standarder. Egentlig noget, der berører samme område, men så kan vi have forskellige underenheder af den her standard. En af dem, vi kommer ind på, for eksempel, det er den her 10.9.3 biologiske vurdering. Der er 20 forskellige måder, eller 20 forskellige standarder for, hvordan man kan lave en biologisk vurdering. Og nogle af dem skal bruge, nogle skal ikke bruge, det afhængig af sådan en greb device. Den, vi kommer til at runde lige om lidt, det er faktisk næste uge, vi kaster os over den, det kan være tilsikring. Derefter begynder vi at kaste os over risikostyring. Så de to får vi ind på huden. Den der runder vi også lidt senere. Klinisk afprøvning, good clinical practice. Den runder vi til dels lidt senere, men det er, hvis I er i gang med at lave klinisk forsøg, eller I er i gang med at lave en ligatursøg, så skal I kaste over den. Hvis så frem, de har en eller anden form for udstyr, der skal steriliseres, så er der virkelig mange standarder inde på det her. Jeg har bare plukket nogle tilfældige ud her. Hvordan indpakker vi så det? Forbliver steril? Hvordan steriliserer vi, hvis vi bestråler det? Hvordan steriliserer vi, hvis vi bruger etylenoxid? Der er også en for våd damp. Våd damp er forkert, det er varm damp. Det var det, jeg skulle have sagt. Autoclave. Elektromedicinsk udstyr. For dem af jer, der på en eller anden måde kommer til at berøre, at I på en eller anden måde skal have strøm ind i jeres apparater, så er den der fuldstændig essentiel. Der skal I for første jo selvfølgelig teste ud på, at jeres udstyr ikke dør, hvis I kommer med en mobiltelefon i hånden og ligger ved siden af jeres udstyr. Det sker. Jeg får en ekstern til at komme og fortælle lidt mere om EMC, elektromagnetisk konduktivitet. Og det er det, han har rådgivningsfirmaet, der beskæftiger sig rigtig meget med i forhold til hospitaler og hvordan man indretter det, og hvordan man kan wifi og mobil og alt muligt andet til at spille sammen med udstyr. Mindst lige så vigtigt, det er selvfølgelig, at jeres udstyr må heller ikke udsætte støj. Det sker også på. Så er der alarmsystemer, som nogle af jer som sagt havde rundet. Den ligger inden for samme familie af standarder. Så elektromedicinsk udstyr. Usability-vurdering runder vi også lidt senere i kurset her, så den standard har vi også temmelig kraftigt fat i. Den hænger lidt sammen med en anden standard, og grunden til lige den her med, det er sagt de der bogstavkoder, det behøver altså ikke alle sammen hedde DSE eller ISO. De godt hedder andre ting. I det her tilfælde ANSI og ANI. Human Engineering 75, det er også en standard for sådan set det samme, det er lidt afhængig af, om man er i USA, eller Danmark, eller Europa, som sådan, når man kalder det Human Factors Engineering, eller Usability Engineering, det er sådan set samme system. Den der oplysning fra mediefabrikanter, det er, hvad I leverer udad til, og hvad I kan bidrage til ansvar for. Symboler på medico-labels, den er god at kende, det er igen det der med glasset på kasser og alt det andet, der kan gå i stykker, men der er nogle helt specielle til medico-industrien. Hvis I skal ud og lave igen noget med sterilitet og noget skal være rent, så er renrum en god idé, men det runder vi også lidt senere som sådan. Så det er bare et udpluk af de standarder, der er. Der er betydeligt flere. Jeg mener, den standard har lige omkring 25.000 på lager. Det er ikke alle sammen medico-relaterede, skal jeg så dog indrømme, men der er en hel del af dem, der er. Godt. Men det var så standarderne, lidt om hvor de er henne, og lidt om hvad de bedriver osv., men grundlæggende set, hvad er standardisering i grunden for noget? Overordnet set, så har vi to typer af standarder. Vi har dem, man kalder vertikale, og dem, man kalder horisontale. Vertikale standarder, det gælder til et device. Hey, hvis I laver en invasiv blodtryksmåler, så er I faldet med et device. Der står en helvedes masse om, hvordan I skal bygge jeres invasiv blodtryksmåler. Hvis I har single-use kirurgiske handsker, så kaster I op den der. Den beskriver en hel del om, hvad I skal teste, og hvordan I skal konstruere jeres kirurgiske handsker. Hvis I producerer høreapparater, så er der en standard for det. Og så fremdeles, der er rigtig, rigtig, rigtig mange direkte produktspecifikke standarder, der siger, hey, hvis I bygger lige sidste af device, så kig her. Men så er der også de mere generelle, horisontale standarder. Det kunne for eksempel netop være kvalitetssikring, vi kaster os over næste uge. Det kunne også være de der medicinske alarmer. Jamen, det er ligegyldigt, hvad I har et device, der skal lyde en alarm. Fint, så gælder det på tværs af alt business devices. Risikostyringen, den gælder på tværs af alt, hvad der hedder udstyr. Så der er det ikke koblet til én specifik, der er det koblet helt generelt. Det betyder også, og det sker, at der kan være noget, man siger helt generelt set, så bør I gøre sådan her. Men så er der en anden standard til lige præcis jeres device, der siger, I skal gøre sådan her. Og i det tilfælde, der vinder den værtskabet, den specifikke. Fordi der er nogen, der har siddet og kigget på lige præcis jeres device og sagt, lige her, der er det smart at gøre det her, uanset hvad der egentlig er generelt god practice. Når vi snakker standarder, så er der en masse organisationer, der er involveret i at udvikle dem.
Der er nogle internationale ISO, ja, nok den kendeste af dem, der er også IEC og ITU. Der er nogle europæiske, SIM, Senelec og ETSI, og så er der de nationale dansk standard i Danmark, ANSI i USA osv. Der kan være mange frivillige standardiseringsorganisationer rundt omkring i verden osv. Som regel har landene én enkelt officielt dansk, eller national organisation i Danmark. Dansk Standard i USA, som sagt, ANSI, American National Standards Institute, og i Canada så hedder den så Standards Council of Canada, SCC. Og de her organisationer, det er så dem, der deltager i de internationale organisationer og aftaler standarder. På europæisk plan, som sagt, har vi de her tre. Vi har SEN, vi har Senelec, den har lavet at gøre med elektroteknisk standardisering, og ETSI, det har lavet at gøre med telekommunikation. Så SEN, det er sådan en catch-all, og så har vi sådan nogle underenheder, Senelec og ETSI. På international plan, der har vi ISO, International Organization for Standardization, IEC, der har også en elektroteknisk kommission, så det har en at gøre med elektrisk og elektronisk ingeniørvidenskab, og ITU, har noget at gøre med telekommunikation. Nogle gange så samarbejder de, så hvis det er et eller andet område, der på en eller anden måde laver på tværs af deres sfære, så kan de godt nedsætte en fælles arbejdsgruppe og kigge på det. Trenden går kraftigt imod, at tingene bliver mere og mere globale, mere og mere internationaliseret, mere og mere fælles. For at øge frihandel og så videre, nu er det spændende med Trump, han får held med og alt muligt andet, destruerer globaliseringen, men det er den trendy PC, der pågår, det er, at alting bliver nogenlunde fælles på tværs. I Danmark har vi kun 2% nationale standarder tilbage, nu der kun gælder i Danmark. Det kunne for eksempel være de danske stikkontakter. Dem er der ikke andre end os, der bruger det jordstik der, det er vores lille vandet opfindelse, der er ikke andre, der bruger det. Så det har vi vores egen standard for. Og vi har ganske få tilbage af slagsen, men 98% de er enten europæiske eller internationale. Og vi har faktisk også gennem EU samarbejdet en forpligtelse til at implementere europæiske standarder. Så hvis SEN og Senelec kommer med en eller anden standard, så skal vi implementere den. Med mindre